I gang i sjovmaskinen i Sønderborg. Børsmusik. Velkommen til. Ja, tak. Og hvad du er? Jeg er Svend Frøs. Hvordan gik det? Det gik fint. Ja. Har du hørt nytte? Hvad siger du? Har du nytte? Ja, det var hyggeligt. Jeg synes, det var fedt. Ja. Solen kom jo også fra stranden. I gør et fantastisk stykke arbejde. Okay. Kan du sige, hvordan gik det? Tilfreds? Dejligt vejr. Publikum bliver ved glade i hvert fald. Ja. Er du tilfreds? Ja. Kom ned i Sønder. Apotek Haven, Sønderborg. Vi har ikke Facebook. Hvordan gik det i dag? Ja, jeg synes også, at det spillede godt. Det lyder godt. Dejlige, dejlige nummer. Så jo, jeg håber, I er tilfreds. I kan få noget at drikke over i ved Pia Lounge. Tusind tak. Så ved du, shitet det er hæftigt. Som en stemme til vand. Har du tænkt dig at stemme bleg? Eller stiger bilregn? Kan det tvang? Når de skinner på deres positioner. Er jeg her på de missioner? Lad os starte den revolution for de kroner. Sigtet så bad eller kone. En af dæmon er dæmon. Eller hvad var det jeg indtog sidst? Eller var det mig, som er tættere på min kiste? Skyder på min kiste. Men jeg skal til tiden, den er undvist. Måske en fremtid med en jeep. Eller en lille hus nær vandet, hvor det er helt roligt. Værn og familier bliver bombet og undertrykt. Så vi bliver dræbt, hvis du sætter hjem og har det trygt. Hvis du forbereder din morgenmad, det her, så tænk på andre i grim. Dem der kæmper for fred, så sig mig, hvor er frihed for Palæstina? Kom bedst rundt og vil blive top 1. Var en kærlig med en sten. Gange op med din gang, gang det. Op med sig, giver dem en karanti. Alle er vinder. Ud af fire. Tak fordi I er kommet. Tak til alle de frivillige musikere, og tak til sponsorerne, og ikke mindst tak til Team Sjov Musik.